Hej, velkommen til udfordringene. I dag har jeg Christian med mig. Og dagens udfordring lyder på, at vi skal spise 3 habanero-peber. Vi er på omkring 200.000 skovhud, så det er helt stærkt. Så lad os kaste os ud i det. Så starter med at skære med noget. Starter med de store. Og lugten den er også rimelig kraftig. Og det er godt det her. Og det ud over det hele. Det var vel Lad mig gerne i. Lige give et skyld. Okay. Er du klar? på den bedste. Skål. Den har en god frugtsmag. Det er meget, altså, chilien er god i smagen. Det er fandme godt. Nå, skal du tage en til? Nu bagefter glasset. Det var stærkt. Så jeg må holde lidt pækken. Men det er en meget god frugt. Okay. Helt god varme i kroppen. Fuck, man. Nu den døde i går. Ej. Dødfisk. Jeg skal have en tudkast. Hvad er en tudkast? Tudspand. Man kan mærke, hvordan det bygger sig mere og mere op. Prøv at sætte så over vandet. Det bliver værre. Fuck, man. Det kan faktisk... Jeg skal holde med helt ned i fingrene, mand. Der er fandme alt i mælk, der. Ej. På øjnene. Ungen! Kan du ikke mærke tøj i munden? Jamen, det er klart. Ej, jeg bliver sådan, det skal gå ud på den nu. Og 6 minutter. Du har det for i dag. Vi ses næste gang. Kom her!